Og et orke. Hvad fanden i helvede ligner jeg, hva'? Virker jeg, som om jeg er ædru, eller virker jeg pissefuld, hva'? Næ, sko. Hvad er det for noget? For helvede gris. Pisser du bukserne? Hva'? Er det bare helvede? Hvad sagde du? Hvad sprang kraftedet med det? Fem har aldrig set før. Jeg er rød. Ud af bilen med jer. Så kan kællingeren bo på en sovesofa i en etværelse i Grønlænderkvarteret. Grønlænderkvarteret. Så sidder de med en lortet advokat og opdager, at de faktisk er gift med to stærke kvinder. Stærke kvinder, som kender deres rettigheder, Grit. Frie kvinder som dig og mig, Grit. Ja, vi er totalt frie. Ja, det kan da godt være, at vi er fra Lille. Men som alle plejer at sige, så kunne de lige så godt have været Hollywood. Og det kan jeg godt sige dig, Grit. De kvinder derovre, de ved fandme godt, hvordan man klemmer en sidst krone ud af en mand. En sidst krone? Nej, hvordan man klemmer en sidst krone ud af en mand. Vi skal fandme vise den skab.